Serotonin har en bremsende effekt og holder hjernens aktivitet på et balanceret niveau. Serotonin beroliger overaktive hjerneceller og dæmper dermed aktiviteten i hele hjernen med det resultat, at uro og angst forsvinder. Serotonin skaber ro, harmoni og en følelse af indre styrke. Mangel på serotonin kan føre til, at man bliver urolig og angst. Noradrenalin påvirker, hvor frisk, opmærksom og koncentreret man er. For lave niveauer kan gøre, at man bliver træt og hænger med hovedet, og for høje kan man blive speedet og hyperaktiv. Dopamin er centralt i hjernens belønningssystem og påvirker vores motivation og drive. God mad, socialt samvær og sex højner dopaminniveauet, og derfor forsøger vi at få mere af det. Hver nyt like på de sociale medier giver et dopaminkick, som gør, at du har lyst til at kigge på din mobil igen, for at se, om der er kommet endnu flere. I princippet øger alle afhængighedsskabende stoffer som amfetamin, kokain og nikotin de dopaminniveauet. Dopamin er desuden, som du har læst i kapitlet Bedre fokus, vigtigt for koncentrationsevnen og til at træffe beslutninger. Jeg lytter. Det havde været nemt, hvis man kunne drage den konklusion, at mennesker, der er deprimeret, mangler serotonin, noradrenalin eller dopamin, og så erstatte det, der mangler, med piller. Men desværre er det ikke så simpelt. Billedet af hjernen som en kemisk suppe med ingredienser serotonin, noradrenalin og dopamin, hvor man mangler en eller flere ingredienser, hvis man er deprimeret, er alt for forenklet. Man kan ikke med sikkerhed drage den konklusion, at nogle mennesker mangler serotonin, noradrenalin eller dopamin. En årsag er, at diverse stoffer er forbundet i et system i hjernen, hvor de ikke bare påvirker hinanden, men også en række andre stoffer, som ligeledes er centrale for, hvordan vi har det. Systemet er så komplekst, at vi ikke tilnærmelsesvis har forstået det. Vi bør snarere betragte hjernen som et avanceret netværk, hvor aktiviteten i forskellige dele er påvirket, end som en suppe med 3 fejldoserede ingredienser. Men uanset kompleksiteten hersker der ingen tvivl om, at serotonin, noradrenalin og dopamin er vigtige for os, og hvordan vi har det. Og det er ikke bare medicin, der kan højne niveauerne af dem, men også træning. Effekten kommer normalt først efter træningen og holder i en eller et par timer. Fortsætter du med at træne kontinuerligt, vil niveauerne stige på sigt, ikke bare efter træningen, men hele døgnet.